Sofakompaniet er en ung dansk virksomhed, der sælger sofaer online. Vi designer selv de smukkeste sofaer, som vi får produceret på vores egen fabrik i Vietnam. På den måde kan vi give vores kunder flot design, en lækker kvalitet og til en skarp pris. Alt det har kunderne taget rigtig godt imod. Vi er vækstet kraftigt. Vi er på 10 markeder rundt omkring i verden. Og nu er tiden inde til en ny kollega. Som website- og e-commerce manager hos Sofakompaniet får du det fulde ansvar for vores website og vores webshop. Al trafik ind til sitet og alle aktiviteter på sitet. Du vil være den første i et team, som du vil have ansvaret for at bygge op. Vi leder efter dig. Dig, der har store ambitioner og en god bagage. Du mestrer e-commerce-disciplinerne. Og du er klar på både at drive vækst og skabe et verdensklasse team med en stærk kultur. Så hvis du vil med på en rejse i en afsindig spændende online forretning, der har vækstet 5 år i træk, så klik på linket, og jeg vil glæde mig til at høre fra dig.